Goddagen! Og som vi alle sammen ved, så er det jo nytårsaften i dag. Klokken er præcis 23:34, eller jeg kan også kalde den 5 minutter over halv 12. Nå ja, men den her video, den er bare for, at du skal have en rigtig glædelig nytår og sådan. Vær venlig at fortælle mig, om jeg har mistet nogle fingre eller sådan. Det er noget. Jeg ved godt, at jeg har masser af tid. I kan bare tage den tid, I har lyst til, fordi hvis jeg mister nogle fingre, så er det nok lidt svært at så. Ja, men det var det for herfra, ja. Eller, det var det ikke på dem. Jeg har haft en rigtig dårlig oplevelse med fyrværkeri. Det var hundprop. Og det var det, min fætter, han sigtede på mig med en hundproppistol og skød mig lige her. Det gjorde mega naller. Men jeg overlevede. Og jeg er ikke blind på øjet eller noget. Nej. Nå ja, men jeg vil bare ønske jer en rigtig glædelig nytår. Og som jeg ved, så er optagende med webcam. Så jeg kan ikke rigtig sætte noget fancy musik ind. Så jeg ved hvad, jeg har prøvet at få den op på 5 minutter. For en gangs skyld. Hvad skal vi tale om? Jeg kan vise højtfejlerne selv noget. Eller, det er en Fikke Mikke. Gamle. Jumbo-bøger. 256 spændende sider. Skal vi gå i gang? Godt så. Mickey Mouse. Jeg kan ikke gå med til bal, Mickey. Mine nye sko klemmer mig. Jeg har ikke andre. Giv mig dem, så skal jeg gå dem til for dig. Mickey Mouse. Kom så da, Pluto. En gang til rundt, og de er gode. Nej, det gider vi ikke til dråbe. Det er meget uprofessionelt, ikke også? Jeg drikker som regel cola, fordi det smager rigtig godt og sådan. Nej, jeg er ikke sådan en alkoholiker, der drikker cola eller øl. Nej, jeg er mere sådan en linsedreng. Og jeg er også en rigtig stor fan af PC Gamer 999. PC Gamer 999. Tjek hans videoer, han laver walkthroughs, gameplays, playthroughs og sådan. Han er mega grineren. De er også med i hans fangruppe. Jeg poster nok dernede. Og når den her video er færdig, så skal du bare gøre mig en lille tjeneste og klikke på den deroppe, hvor der står subscribe, fordi eller abonner. Ja, hvis du er England, så forstår du nok ikke, hvad jeg siger. Please subscribe! I know you didn't understand what the fuck I said before, and I'm not going to translate it. Okay. Ja, som I ved, så lever jeg i Danmark, Slagelse, for at være helt præcis. Det siger jeg ikke resten. Plakat. Jeg er faktisk en meget fredelig og hjælpsom fyr. Jeg elsker dyr. Simba! Han kommer ikke. Ja, men så har vi været op på 5 minutter. Nu mangler vi bare 1 minut. Okay, og nu er der også cirka 20 minutter til, at det er næste år, 2011. Hvis du ser den her år 2012, eller 2011, fordi det er jo 2000, og det siger man jo. Så hvis du ser den her i 2011, 00 eller andet 2011, så vær venlig og skriv det dernede. Fordi jeg vil rigtig gerne have det at vide, så kan jeg subscriber. Jeg subscriber dig, hvis du gør det. Yep. Nu er den her video ved at være færdig. Simba, kom her. Simba. Ja, det virker. Nå ja, men nu er den her video ved at være færdig, så lad mig bare lige sige det som det er. Vi ses. Ha' det godt, og lad være med at skyde fingrene af dig selv.